Jamen kære far, så stop dog dette vanvid. Et barn skal ikke rette på sin far. På sin far, på sin far, på sin far. Nej, de skal gøre, hvad de voksne siger. Voksne siger, voksne siger. Men hvad når de voksne råber op? Råber op, råber op. Hold så op, stop det kæve, vil du så komme ned? Jeg vil aldrig mere gøre, hvad du siger. Hvad du siger, hvad du siger. Men for mig er du min egen søde far. Søde far, søde far. Hold så op, nu er det nok. Kan du så komme ned, komme ned? Som du selv. Kom herop. Kom herop, kom herop og tag mig. Tag mig, tag mig. Kan du så komme ned? Kan du høre, hvad jeg siger? Lige nu, kom så her. Kom så her. Du må selv komme op og tage mig. Vil du så komme ned med det samme? Kom herned, kom herned, kom herned.